kvinder i dag, mig selv for år tilbage, er meget maskuline. Vi er på. Vi har et sted, vi gerne vil hen i livet, og vi har rigtig meget, vi gerne vil udrette. At sidde stille, det at modtage og være åben og tilgængelig, det eksisterer ikke i den maskuline kvindes bevidsthed. Hun skyer ofte sin sårbarhed og sine feminine kvaliteter, især når det kommer til at vise disse egenskaber over for en mand. Jeg var selv overkonstabel af første grad i hæren. Jeg boksede med landsholdet og var en af drengene. Jeg legede noget, jeg ikke var. Jeg troede, jeg var meget, meget stærk og måtte også se døden i øjnene 8 gange, før jeg selv landede i en kørestol. Da jeg var 28 år gammel, indså jeg, at jeg levede det liv, jeg var blevet dikteret. Jeg levede det liv, som var blevet mig påduttet, og jeg vidste, at jeg måtte i gang med at leve det liv, jeg gerne ville leve. Jeg indså, da jeg sad i kørestolen for en tid, at det var på tide, at jeg tillod mig selv at blive den kvinde, som jeg reelt set er. Dengang var jeg så følelsesmæssigt afstumpet, trist, opgivende, og jeg var meget, meget lidt i live. Jeg havde mig selv, min kæmpe sårbarhed og undertrykte min kvindelighed. Jeg var enormt selvdestruktiv med ekstrem træning og diæt. Og derfor har jeg i dag inviteret Joan Ørting ind i studiet her. Fordi du er om nogen en kvinde, som er i live og smuk og feminin og viser os andre vejen til det mere feminine liv. Så tak. Står jeg for det? Så tak, fordi du er kommet med. Selv tak. Du og jeg har jo netop begge to en kærlighedsmission her i livet. Men har det altid været sådan? Har du også ligesom jeg været gået fra den maskuline transformation over til den feminine? Altså, vi har jo alle sammen levet i en maskulin verden. I tusinder af år har der været maskuline værdier. Mm-hmm. Alt har jo været maskulint. Og det feminine har været nede på en 7. plads. Mm-hmm. Der var måske en gang i tidernes morgen, dengang i vikingetiden osv., hvor det maskuline og feminine var i balance, var lige meget værd. Mm-hmm. Men på grund af kristendommen blev den feminine jo nedgjort. Mm-hmm. Altså, så fik manden jo overherredømmet og han var den vigtige, og hans værdier. Mm. Og i dag er vi i gang med den feminine verden. Altså nu begynder det feminine at komme til. Mm. Altså sådan, så der kan komme balance. Fordi det maskuline er ikke forkert, og det feminine er ikke forkert. Det skal bare være i balance. Det dur ikke, at det feminine er undertrykt, og det maskuline er det, der kører igennem. Så er det, at jorden går i stykker. Mm. Altså, det kommer ud af balance, det hele. Naturen kommer ud af balance. Alt kommer ud af balance. Det var også det, jeg så dengang. Jeg var simpelthen så maskulin, og jeg lavede ikke andet end at tæske mig selv hver dag. Jeg var simpelthen så destruktiv. Og jeg indså også, at jeg trænede for at straffe mig selv. Og jo mere jeg trænede hårdt, desto mere ødelagde jeg min feminine sårbare kerne. Ja. Ikke flere skjold har man på, fordi man skal jo nå noget. Man skal have nogle mål, ikke? Man skal sætte sig nogle mål, man skal have nogle udfordringer. Sådan. Det er det maskuline. Ja. Altså, vi ved jo ikke rigtigt, hvad der er feminin og maskulin, eller det er der mange, der ikke rigtig ved, hvad er egentlig femininitet, ikke? Hvad er maskulinitet? Altså, hvad er essensen af det? Vil du hjælpe seerne med at blive lidt klogere på, hvad er feminin adfærd og maskulin adfærd? Ja, eller jeg kalder det essens. Altså, det der med essens, ligesom med marcipanessens. Altså, hvad er det grundlæggende? Og vi indeholder jo både noget maskulint og noget feminint. Mm. Ikke? Er man pige, er man kvinde, ligesom dig og mig, så har vi nok noget mere feminint, end vi har noget maskulint. Og folk, der er født som mænd, er jo ofte mere maskuline, end de er feminine. Men vi har jo stadigvæk noget af den anden essens inde i os, hvilken jo er godt, fordi det balancerer os jo, ikke? Men feminin essens, hvad er femininitet? Femininitet, det er, vi kan først og fremmest sige, at det har noget med proces at gøre. Mm-hmm. Det er ikke særlig målrettet, det er ikke interesseret i at nå et sted hen. Altså det feminine er lidt ligesom havet, kan man sammenligne det med, som egentlig ikke skal ind til en bestemt havn. Altså vandet skal gå bare op og ned. Tilpasning? Nej, det går op og ned i energi, det er liv. Mm-hmm. Altså det feminine er liv, det går op i det er meget intenst, når der er store bølger på, ikke? Og så er det nu det stille igen. Altså man ved aldrig helt om det, hvordan det er. Mm-hmm. Det bevæger sig hele tiden, er konstant i forandring. Hvor det maskuline er ligesom skibet på havet, altså er målrettet. Skibet, der skal hen til en bestemt havn og nå derhen til kl. 8.48, og så sejler det igen hen til det næste punkt. Mm. Altså det går fra A og til B. Mm. Og,
Og det feminine, det er liv, og det repræsenterer kroppen, livet i kroppen, altså bevægelser. Det er ikke sådan, så hovedagtigt. Det er simpelthen, altså alt, hvad der eksisterer i verden, som vi kan tage og føle på lige nu, er feminint. Mm-hmm. Altså alt, hvad der er til at tage og måle på, hvor det maskuline er meget mere sådan eterisk. Altså meget mere sådan, det er bevidstheden, jeg sidder her og mediterer. Udvikling. Altså højere bevidsthed. Mm. Altså noget med bevidsthed med det maskuline, hvor det feminine er mere noget med liv og bevægelse og kærlighed, modtagelighed og lys. Mm. Altså hjertevarme, ikke? Altså hvad er den feminine gave til verden? Jamen det er at have gnisten i øjet, det er at have livet, det er at være i sin krop, det er at kunne mærke og føle. Altså hvad føler jeg, hvad har jeg brug for? Mm. Ikke? Og at være vores egen indre kompas, altså det feminine mærker. Og det er så vigtigt i dag, at vi mærker indenfra og ud, for at kunne gå de rette spor. I stedet for, hvor vi har levet meget i den maskuline verden, der har vi tænkt os til, hvad kan betale sig. Om jeg laver en liste med fordele og ulemper. Det er det maskuline. Hvor det feminine, det er, okay, hvad føler jeg egentlig? Jeg kan mærke, at jeg har en dårlig følelse. Gud, det er fordi, jeg har et behov, jeg ikke har set. Men når jeg føler, hvad jeg har brug for. Det er den vej, man gør ligesom. Altså nede under hver dårlig følelse, ligger der et umødt behov. Mm. Igennem tiden, når jeg har sagt til mine egne klienter, som værende alternativ behandler igennem 11 år, jamen når jeg har sagt til mine klienter, gå ind og mærk efter, mærk dig selv, forhold dig til dig selv, så har mine maskuline, kvindelige klienter ikke haft vidst, hvad det indebar. De har ikke haft en evne til at lægge hænderne på kroppen og mærke eller sanse sig selv, fordi de er vant til at tænke den der maskuline bevidsthed, maskuline tankegang. Og så er det jo også, at man bliver mere og mere trist og ensom og ulykkelig, fordi man har ligesom mistet kontakten til sig selv, ikke? Jo, fuldstændig. Altså man har været mere hovedagtig i hvad kan betale sig, hvordan kan man lave gode forretninger, altså hvad for et mål skal vi sætte, ikke? Altså hvor det handler meget om mål. Og nu er jeg jo seksolog, og jeg oplever jo ofte også det, der hedder manglende lyst, altså at klienter kommer med manglende lyst. Og det handler jo netop om, at vi har levet også i en maskulin seksualitet, os kvinder. Altså vi har haft en målrettet seksualitet, hvor vi har gjort udløsningen virkelig, virkelig vigtig. Og især den mandens udløsning er jo det primære mål. Mm. Når han er kommet, så stopper det. Mm. Og han er selvfølgelig en ordentlig mand, og han vil gerne have kvinden, så kommer undervejs. Altså han lige ordner hende-agtigt. Og så bliver kvindens seksualitet også igen præstation. Okay, jeg skal også komme. I stedet for, kan jeg ikke bare få lov at nyde? Ja, nemlig. Og det er jo også igen, så er der jo igen den der maskulinitet ind over seksualiteten, ikke? Jo, og det er en maskulin seksualitet, vi har kørt altid. Og det er det, vi tror, der er det rette, den rigtige seksualitet, altså at komme. Mm. Vi er meget sådan, kom du, og du skal da komme, jeg vil da komme, og fordi vi ikke ved, hvad feminin seksualitet er. Mm. Og når vi kvinder vi har for manglende lyst, efter forelskestofferne har lagt sig, og vi så bare skal have lyst sådan til hverdagssex, så har vi det ikke. Fordi at der bliver lagt mere vægt på målet til at nå udløsningen, end at komme opad, hvor vi åbner os, hvor det bliver mere og mere intenst, hvor det bliver mere og mere sådan tantrisk. Ud af hovedet og i kroppen, altså livet i kroppen. Mm. Altså det, vi føler, det, vi mærker, intensiteten ligger i en orgastisk tilstand, i stedet for at nå en og få filet en klitorisorgasme. Ja, og det var også derfor, jeg selv, da jeg blev introduceret til tantraen, tænkte, wow, der er jeg hjemme. Altså der får jeg muligheden for at mærke mig selv og forholde mig til mig selv og min egen seksualitet. Så for mig var det en kæmpe befrielse at opdage tantraen. Og ja, på den der ikke er mål. Ja. Ikke, at det kvindelige, altså jeg siger tit sådan, det der med, når min kvinde vil hellere, altså hun vil hellere være liderlig, end hun vil have en orgasme. Mm. Altså vi vil hellere opad, end vi vil henad. Nydelsen. Og det er det, vi skal begynde også at kommunikere mere og mere. Altså kvinder, der ved det heller ikke selv, at de har levet i en maskulin seksualitet. Hvor skulle vi vide det fra? Så det der med, at vi som kvinder mere og mere finder ud af, gud, jeg har ikke lyst. Jeg kan ikke holde det ud de der onsdag aftener kl. 10:45, hvor at vi skal nå et mål, som er ligegyldigt for mig, ikke? Mm. Så altså, jo mere vi tillader den feminine tid at komme, jo bedre får vi det alle sammen. Mm. Og bare lige for at forklare det måske lidt bedre, det der med maskulin og feminin essens, så kan man egentlig grundlæggende sige, at det maskuline, det er egentlig rammen rundt om et billede. Det er formen. Ja. Hvor det feminine er billedet, altså er content, altså indholdet i rammen. Smukt beskrevet.
Ja, eller det maskuline er flodbredden, hvor det feminine er vandet, der så kan løbe, men der kan ikke løbe noget vand uden en bred. Tryghed, det maskuline sikkerhed. Holder. Ja, tryghed, sikkerhed og stabilitet. Ja, eller det er containeren. Mm. Altså også ligesom, altså det, ja, det maskuline laver formen, og det feminine laver flow. Er bare flow. Ja, uden noget. Det skal ikke noget sted hen. Det er bare liv. Det følger. Det er smukt beskrevet. Har du altid været der, eller har du også været igennem nogle kriser for at komme til at... Altså, vi kommer jo alle sammen igennem nogle kriser på forskellige vis, men har du også været igennem nogle kriser, som har ført dig til, hvor du er i dag? Og i dag ejer dig selv og din feminitet og seksualitet? Altså, jeg har været igennem mange kriser. Altså, først og fremmest så kan man egentlig også sige, at der er ikke nogen mennesker på jorden, der undgår lidelse. Altså, lidelsen, det er en del af det at være menneske her. Fordi det er tit igennem lidelsen, at vi får vores guld. Jeg får åbnet hjertet. Jeg får indsigter. Gud, jeg skulle slet ikke den vej. Jeg skal jo en helt anden vej. Eller, altså, at vi får noget bevidsthed, hver gang vi har en krise, så rækker vi jo ud efter nogle redskaber, noget nyt. Gud, jeg vil begynde at gå i terapi, eller så begynder man terapien at kende, eller Gud, jeg tror, jeg skal forbinde mig lidt mere med, hvis der skulle være noget spirituelt, så begynder det at interessere en. Eller, altså, der, hver gang vi har en krise, er der noget guld. Ja, og det er meget smukt beskrevet. Jeg læste på et tidspunkt, at når vi for hver en smerte, vi gennemgår, og den er blevet forløst, så har vi jo også åbnet og ekspanderet både vores bevidsthed, men også opad til, men også vores indre bevidsthed. Der er plads til mere kærlighed efterfølgende. Og det er også det, som jeg selv bemærkede, for hver en krise, jeg var igennem, eller for hver gang jeg så døden i øjnene, jo mere feminin blev jeg. Og da jeg sad der for en tid i kørestolen, var jeg jo tvunget til, for den ene dag var jeg maskulin og feminin, og så kunne jeg sidde der og tænke over livet, og kunne langt om længe begynde at forholde mig til mig selv. Ikke? Jo, og det er svært at finde guldet, når man er midt inde i tornadoen, altså inde i orkanens øje, der er det lidt svært at sige, okay, hvad er guldet i den her, for eksempel skilsmisse? Ja. Det kan man ikke mærke nu, før man er ude på den anden side af krisen, ikke? Du har jo selv været igennem en skilsmisse. Jeg har været igennem mange kriser. Mange kriser. Og altså en god lille øvelse, det kunne egentlig være, at man laver lige sådan en tidslinje, hvor der står ens alder heroppe. Jeg er 57, skriver jeg 57, og så 0 år hernede. Hvornår, så, okay, jeg tror, jeg fik min første krise, da jeg var 5. Hvad var guldet i den krise? Ikke? Hvad ville jeg ikke have haft for noget guld, hvis ikke jeg var gået igennem den krise? Kommer næste krise. Så kommer næste krise. Hvad guldet, ikke? I stedet for, at man bliver et offer. Hvis ikke vi finder guldet, så bliver vi, ej, var det også synd for mig. Prøv at se, ej, var det synd, jeg blev skilt. Ej, han gik. Eller, ej, var det synd, min mor døde. Eller, var det ærgerligt, at der skete det og det. Og har vi den tilgang til det, min mor kan bo, jeg mistede min mand, jeg mistede noget, så bliver vi ved med at sidde fast i den gamle bevidsthed, inden vi løfter den til den anden, og siger, hvad har jeg lært på det personlige plan? Er jeg nok burde påskynde dem, jeg havde, eller har i mit liv noget mere? Jeg kan ikke vide, hvad det er, guldet er. Nej. Det ved man først bagefter, hvad guldet er. Jo. Ja, når man sætter sig ud over, at jeg har tabt noget, eller jeg har mistet min mor, eller mistet min mand, vi er nødt til at frigøre os fra smerten, og løfte os til en højere bevidsthed. Ja. Altså, og det er meget godt at konkret vide, hvad guldet er. Altså for eksempel, da min mor døde, da jeg var 21, der blev jeg selvstændig. Altså på den måde, at jeg skulle gå min egne vej. Jeg skulle ikke gå min mors vej. Det ville jo betyde så måske døden. Mm. Hun døde, da hun var 44, min mor, ikke? Altså så den vej skulle jeg ikke, det vil sige, jeg skulle gå helt min egen vej. Så der fik jeg det guld. Og få lov egentlig til at gå helt sin egen vej, ikke? Og så var jeg engang gift med en narkoman også. Hvad fik jeg ud af det? Hvad var guldet? Jamen det var, at uden ham var jeg måske slet ikke startet på det tidspunkt til at interessere mig for terapi. Altså det der med, at jeg havde dummet mig på en eller anden måde, været på Sri Lanka og taget en fyr med hjem og sådan noget. Ikke? Noget altså, af det der med at være en kvinde, der elsker for meget? Nej, det er ikke, der er ikke med i den kategori. Det er jeg absolut ikke. Nej, men den gang. Nej, jeg er ikke med i den. Der er kvinder, der elsker for meget. Altså, kvinder, der elsker for meget, det betyder i virkeligheden, kvinder, der elsker sig selv for lidt og tilpasser sig mænd. Den har jeg ikke lavet. Godt. Jeg er jo en pige fra 60'erne og 70'erne, ikke? Skal vi huske jo, ikke? Som har banet vejen for os andre. Tak. Men altså, alle, nu for eksempel, min anden sidste krise, det var min far, der slog hånden af mig i en 6-7 år. Fordi han skammede sig, når han så mig i fjernsynet. Og altså, i virkeligheden var han nok bare urolig for mig.
Men min far, han kan godt komme til at op, eller dengang, der gjorde han det sådan lidt mere opdrage lidt på den måde ved at sige, det er fandme for dumt at gøre sådan. Ikke? Fordømmende. Fordømmende i stedet for at sige, hey, skulle det blive svært, så ringer du bare. Mm. Ikke? Så kan man komme til at blive sådan en opdragertype, der krænker i stedet for. Han blev mere maskulin, end han blev mere feminin, kan man jo sige. Ikke? Han... Mm. Men det fik jeg helt vildt meget ud af. Altså, hans slåen hånden af mig, det er det, der nærmest har givet mig mest. Altså, det er en kæmpe gave i det. I dag ses vi også. Og, ja, og det er også bare sådan tak, for du gav mig det der guld i den krise. Hvor fordi flot. Det var der, jeg så, nej, hvor er der mange betingelser for kærlighed. Gud, det min far kritiserer mig for, det er også det, jeg kritiserer mig selv for. Gud, så længe jeg kritiserer mig selv, vil jeg også kritisere andre. Mm. Hvis jeg cutter den indre kritiker, jamen så kan jeg begynde at tale kærligt til mig selv, så kan jeg til at være kærlig over for andre. Og, altså der begyndte hele det der ældste selvarbejde, som jeg har arbejdet med de sidste mange år. Men det er jo også trist, at vi har desværre, især indtil nu, og måske også nogle årtier frem, fædre, som elsker på trods af, fars kærlighed er meget betinget, hvorimod mors kærlighed bør og er mere omfavnende og meget mere feminin, inkluderende, hvor faren er mere ekskluderende. Hvis ikke du er at gøre på en bestemt måde i jorden og lever op til det, jeg forventer af dig, så er det ud. Altså, det sådan lidt... var det i mit tilfælde. Der var der sådan den, altså min mor og far, deres ægteskab, der var min mor hjemmegående husmor. Altså det var i der 60'erne, ikke? Og altså... De blev så skilt, og hun døde. Og han... Men det kan lige så godt være, at det er moren, der er den hårde. Jo. Ja, ja, ja. Og at faren er blød. Det kan lige så godt være, at hun bærer den maskuline side, og han bærer den feminine. Rigtigt. Så når vi snakker om det der med, at vi ligner... Altså, man vælger en partner, der ligner sin far. Det kan lige så godt være, at man vælger en partner, der ligner sin mor. Mm. Og man kan også nogle gange være kæreste med sin far, og være kæreste nogle gange netop med sin mor. Det fører mig også til et andet spørgsmål, jeg har til dig. Jeg opdagede for nyligt noget, der hedder... falsk tiltrækning og sand tiltrækning. Og det var en kæmpe lettelse at få den indsigt med mig, at holde op med at falde for de forkerte mænd. Vil du nævne, hvad falsk og ægte tiltrækning er? Altså først og fremmest kan vi sige, at der er på en måde ikke nogen forkerte. Altså på en eller anden måde kan vi, altså der er faktisk ikke nogen forkerte mennesker, vi møder liv hver eneste dag. Altså selvom vi bare møder en nede ved bæren og lige small talker lidt, så kan der være guld. Der er guld i alt, vi oplever. Fordi går vi efter de forkerte, jamen så er det jo, så har der virkelig meget lære i det. Men det er jo fordi, du og jeg har valgt den spirituelle vej. Vi har valgt selvudviklingens vej, og der løfter vi hele tiden alt, hvad vi gennemgår til en højere bevidsthed. Ja. Så lige så snart jeg indså, at ham her Søren, jeg så, at det handlede om falsk tiltrækning, så vidste jeg bare, tak for gaven, tak for gaven. Ja, og falsk tiltrækning, det kommer af et svigtmønster fra barndommen. Netop. At vi netop løber efter den forælder, som ikke var der særlig meget. Altså jeg kalder det løbe efter mønstret. I min bog Elsk dig selv og bliv elsket, der beskriver jeg tre mønstre, der egentlig gør, at vi går den forkerte vej i kærlighed. Eller det er den automatiske måde. Altså du kalder det falsk tiltrækning, jeg kalder det løbe efter mønstret. Den er god. At vi gentager det, som vi kender som kærlighed. Ja. Hvis jeg havde en far, der ikke var særlig meget hjemme, eller hvis jeg havde en far og en mor, der var skilt, og jeg kun så min far hver anden weekend, så vil jeg tro, at kærlighed, det er lige med, at far ikke er der særlig meget, at manden i mit liv ikke er der særlig meget, og jeg skal gøre en indsats for at få hans opmærksomhed. Ja. Jeg tror, at kærligheden eksisterer inden for disse rammer, så det er det, jeg vælger at opsøge gang på gang, uanset hvor meget smerte, der er forbundet med det, men det er det, jeg kender bedst. Og det er jo derfor, jeg også, og det ved du jo også, at der er så mange kvinder i dag, som godt ved, at de gør noget forkert. Man kan sige, igen, der er ikke noget, der er rigtig forkert, men de ved godt, de har nogle mønstre, som ikke er sunde, men de kan simpelthen ikke ændre dem. Og det er jo fordi, de mangler den der bevidsthed på sig selv, på de mønstre, vi har med fra fortiden, ikke? Jo, lige præcis. Så når vi løber, altså når vi oplever lige pludselig, det kan godt være, han startede med at løbe efter os, sådan er det tit. Altså han har interessen først, og vi er egentlig sådan lidt, men så kører han mere på og laver mad, og også god at gå i seng med, og han er på med sin sms og sin interesse. Og så lige pludselig så sker der bare det modsatte. Altså han lige pludselig ikke svarer tilbage på sms'er. Jeg kaldte det utilgængeligt og uligevægtigt, som min far var. Lige præcis. Han trækker ligesom energien tilbage. Mm. Og hvad sker der så? Så begynder man at løbe efter ham. Mm. Og i det øjeblik, man begynder at løbe efter ham, så begynder man også at have nogle strategier for, hvad der kan betale sig. Altså, okay, hvordan kan jeg få hans opmærksomhed?
Skal jeg spille sjov i dag, eller skal jeg være sexet, eller skal jeg være sådan ulykkelig? Altså, hvad er det, der kunne give mig noget, hans opmærksomhed? Og det er forfærdeligt. Hver gang vi har strategier, så er det ikke rigtig kærlighed. Så er vi inde i et mønster. Mm. Et gammelt mønster, som aldrig vil gøre os lykkelige. Mm. Og vi skal lære at stoppe med at løbe efter. I det øjeblik, vi gør det, skal vi skynde os at stoppe. Og så ikke tro, at han er kærlighed, og vi ikke selv er. Husk på, at vi er selv kærlighed. Og det og giver selv det i spejlet, for eksempel. Ja, ja, du har ret, og det er også smukt beskrevet. Og det er også det, som jeg ser hos mine egne klienter og mig selv tidligere, at vi kvinder søger hele tiden noget ud. Tidligere i hvert fald, den har været, i hvert fald været der som en stor tendens, og den er der jo stadig, men at man søger noget uden for sig selv. Man søger ud fra en tilstand af mangel. Jeg er selv i min barndom vokset op med mangel på penge og kærlighed osv. Så hele mit liv har handlet om, at jeg søgte noget ud fra en tilstand af mangel. Jeg var aldrig glad og tilfreds. Intet var nogensinde godt nok, eller jeg var aldrig nogensinde godt nok, god nok. Ja. Og det er jo også noget, som det du arbejder med, det der med, som du også nævner i din bog, ind at elske sig selv mere end. Der var en mand på et tidspunkt, som udtalte sig på et af de parforholdskurser, jeg tog i udlandet, som sagde, jamen jeg var fuldstændig vild med den her kvinde, fordi hun elskede sig selv mere, end hun elskede mig. Og det var sådan, tak. Altså det var sådan en dejlig bekræftelse på, at jamen, jeg må gerne elske mig mere, end jeg elsker ham på den gode måde. Når man nu i 40 år har været en pliserumpe og har glemt sig selv, ikke? Ja, og vi tiltrækker der, hvor vi selv er jo. Mm. Ikke? Så når vi begynder at opdage, at vi er kærlighed, vi er alle sammen født som kærlighed. Det er vores inderste væsen, det er vores sjæls væsen, det er, at vi er kærlighed. Det har vi bare glemt. Vi tror, at det er nogle personlige egenskaber, der gør, om folk holder af os. Om hvis jeg er sjov, eller hvis jeg pleaser, tilpasser mig, eller hvis jeg er stærk pige, jamen, så bliver jeg sikkert elsket, ligesom da jeg var barn. Det overlevede jeg på, den maske. Mm. Altså persona, personlighed betyder maske på latin. Så vi har ligesom den her persona, eller personlighed, og så har vi vores sjæl indvendig. Mm. Og vores sjæl, der er vi jo alle sammen en gnist af det guddommelige. Vi er allerede, altså guddommelighed er jo kærlighed og skaberkraft. Mm. Så vi er jo allerede kærlighed. Og i det øjeblik, vi begynder at løbe efter nogen, nu skal han elske mig, han skal fylde min tomme kærlighedsbeholder. Mm. Så tror jeg jo ikke, at jeg er kærlighed, jeg tror, han er. Og han skal fylde mig op, og så bliver det jo ikke den her gensidige afhængighed. Jeg giver dig noget, du giver mig noget, og så bliver den ved med at køre den der bold, og så kan der ikke opstå det der rene, fine kærlighedsfelt imellem de to parter. Så er der forventning, at du skal give mig det, og jeg skal give ham det. Mm. Men det der med at tiltrække hinanden der, hvor vi selv er. Ja. Det vil sige, er jeg tom? Føler jeg mig tom? Vil jeg også møde en tom? Altså en, der føler sig tom, som vil have noget. Hvis jeg arbejder med at holde den sjæl, jeg er, arbejde sammen med den sjæl, jeg er, altså, ja, hvad føler jeg, hvad har jeg brug for? Altså stille de spørgsmål ofte. Hvad handler mine behov om i dag? Hvordan kan jeg bedst muligt møde mig selv i mine egne behov? Ja. Og det er jo der, jeg ser, det er jo, at lære en kvinde det i dagligdagen, eller ja, i min forretning, og det kender du også, det er jo det er sådan, det, når man så møder den kvinde næste gang, så tænker man, der er en ny kvinde, hun har lært at tage sig selv og sine egne behov. Ja, hun har lært at komme indenfra ud, i stedet for udefra ind, som vi har levet mange år med, og kigge os i spejlet og tænke, ej, hvor er du grim og fed. Mm. Nu kommer vi indenfra ud, og jeg mærker mig selv i stedet for. Ikke? Mm. Altså, hvis vi laver det arbejde, så tiltrækker vi også en, der står lige så godt. Mm. Og så bliver vi sådan to, kan man sige, selvstændige altså individer, som kan tage sig af sin egen behov. Altså lidt overskudsmennesker. Det betyder også, at feltet imellem os bliver jo større. Ja. Fordi begge individerne bliver større, så kærlighedsfeltet imellem os bliver jo også større. Ja, det har du helt ret i. Synergien bliver større, ikke? Når to mødes, så er der jo en tredje kraft, der egentlig kan gå i gang. Og de to mennesker, der står godt i sig selv. Og det tager tit noget tid at nå dertil. Altså ofte, så, når vi bliver skilt, kan vi have svært ved at være alene. Så vi skynder os om at møde en ny. Fordi vi ikke tør at være alene. Men så får vi bare ikke bearbejdet. Mm-hmm. Så kommer smerten og sorgen jo med ind i det næste, kan man jo sige, ikke? Jo, på et tidspunkt vil det vise sig, alt det der ubearbejdet, for eksempel, at man er lidt vred på kvinder, jamen så tager man det med ind i det næste. Og til at starte med, er man jo ikke, der er man jo en nyforelsket-agtig eller åben. Eller, ja. Og det var det, jeg opdagede hos ham manden, jeg datede. Det var ikke, fordi jeg jagtede ham. Jeg kunne bare mærke, at det lå subtilt et had mod kvinder, som min egen far jo havde med sig, hvor jeg sådan måtte træde tilbage og sige, hov, hov, han rammer mig på noget. Tak for det. Så
Det er jo fint. Men så får man ikke guldet, vel? Jo, nej. Hvis ikke man har bearbejdet, altså hvis ikke man holder de der små pauser imellem, eller lidt længere pauser, og lærer at blive kærester med sig selv i en periode. Mm. Hvis ikke man gør det, får man jo ikke guldet. Jeg elsker det ord. Blive kærester med sig selv. Ja. Ha' et godt forhold til sig selv. Hvem gider ellers være kæreste med en, hvis man ikke engang gider være kæreste med sig selv, ikke? Det fører mig til det næste spørgsmål. Ja. Vi talte sammen forud for det her interview om, at halvdelen af alle kvinder i dag lever alene. Ja. Jeg ser, at flere og flere kvinder vælger det bevidst til, men andre oplever også stor smerte herved. Du nævnte i din bog, Elsk dig selv og bliv elsket, at det handler om at tage sig af sig selv, som også går hånd i hånd. Det går hånd i hånd med den bog, du har skrevet. Vil du nævne det lidt mere, det her med, at så mange kvinder bor alene? Nogle vælger det bevidst, men andre har også stor smerte herved. Ja, altså, så kan man selvfølgelig sige, så må der jo være lige så mange mænd, der bor alene, ikke, som der er kvinder. Men der er mændene lidt mere sådan det der med at være ude og hente. Det kan være, søne? De måske mere sådan henter kvinder fra andre kulturer. Mm. Altså en thai-kvinder, polske kvinder. Altså, hvor det gør danske kvinder så ikke på samme måde. Så mange kvinder lever alene i dag, bor alene. 54% af danske kvinder bor alene nu. Men vi ser jo også, hvordan... Altså, det bliver vi jo nødt til, fordi vi har jo nye roller. Mm. Altså, vi skal til at tage poweren til os. Vi har ikke længere den der tilpassede rolle. Nu kan vi faktisk godt blive selvstændig stærke kvinder med eget firma. Mm. Ikke også eget hus. Og det der med, at vi begynder mere og mere at lave sisterhood med hinanden. Mm. Altså, kvinder er jo begyndt at blive gladere og gladere for hinandens selskab. Vi kan lide at bo sammen. Feminin stimuli. Altså, ja. vi kvinder connecter jo ved at tale sammen og være noget for hinanden. Og det er jo også det, jeg selv ser, at jeg har ikke længere mandlige, altså maskuline venner. Jeg har mere de feminine. De giver mig noget, som mænd ikke kan give mig på samme måde. Fordi jeg, og det skal vi også tale om, du og jeg, i det næste program, hvor jeg også har æren af at have dig med, at vi vil hellere være alene og være i det feminine fællesskab, end at gå ud i det maskuline, hvor der ikke er nogen bevidsthed på sig selv, blandt andet. Og altså, der er jo masser af bevidsthed, både det maskuline og feminine, og der er ikke noget, der er dårligt maskulin eller feminin. Det er lige meget værd. Vi mennesker er lige meget værd, og vi skal lære at se ligeværdet i hinanden, i stedet for sådan... Vi har jo levet meget i sådan en mere mindre verden, altså sådan et samfund med mere mindre værd. Nogle er mindre værd, nogle er mere værd, ikke? Men mændene mangler der lidt selvbevidsthed i dag. Bevidsthed på dem selv. Men nu går mænd faktisk også op i bevidsthed. Mm-hmm. Altså, hvis mænd kunne få mere fred og ro. Ja, fordi kvinderne står sådan her. Nå, at verden har stresset op. Altså, verden er op i tempo. Mm. Altså, mænd længes bare efter fred og ro. Det kan jeg godt sige dig. Og det er også det, jeg længes de efter i parforholdet, hvis jeg bare kunne få noget mere fred og ro. Mm. Det er også derfor, at mænd ofte vil have release, kalder jeg det, altså sex, altså have udløsning. Fordi det øjeblik, de oplever udløsning, kommer der en fred og ro. Ja. Jeg er fri, jeg fik lov til at få det, jeg gerne ville have. Ja, og lige et øjeblik mærker jeg fred og ro, og ikke stress og skyld og utilstrækkelighed og alt det der. Jeg mærker lige pludselig, bare fred og ro. Mm. Jeg tror, mænd længe dybest set virkelig efter, at måske ikke at sidde inde i en hule mere, og være hulemand og sidde og meditere, men alligevel have et sted, hvor de kan søge hen og bare være dem og være med deres kreativitet eller deres håndværk eller natur. Eller her til sidst, det betyder også, at du faktisk siger til vi kvinder, vi skal tale mere om det i det næste blog her, men du siger jo så også til vi kvinder, giv jeres mænd noget mere plads, så han kan få lov til at udvikle sig. Fordi der er jo heller ikke nogen mand eller kvinde, der har lyst til at udvikle sig under pres. Men det er vel det, du siger? Jeg siger egentlig, at vi skal lære mere og mere at stå bedre i vores eget lys. Både mænd og kvinder lærer at være alene, altså lærer at tage os af vores egne behov og vores følelser. Mm. Fordi gør vi ikke det, så er det, vi projekterer dem over på partneren. Mm. Ikke? Er jeg lidt irriteret en dag, så kan jeg sådan, altså, du ser vred ud, kan jeg så sige til ham, eller sådan, du ved, putte over ham på ham, fordi at følelser har egentlig været tabu. Mm. Nu det der med, at vi ikke længere skal se følelser som tabu, men som vores kompas. Ja, lige præcis. Det er smukt beskrevet, at se vores følelser som et kompas. Glæd dig til den næste udsendelse, for der kommer Jorden og jeg til at tale mere om parforhold og mere om singleliv. Tak for nu, og tak fordi du var med.